God morgen og velkommen til kom bassen lige, Jens her. Klokken er lige nu 10 minutter i 6, og jeg har klient her klokken 6:30, så lige mens skal jeg til i gang. Jeg sidder lige for en kop kaffe og vågner med lidt fjernsyn, og så er jeg snart videre på arbejde på PS. Jeg har lige så sulten om morgenen, og det her kan jeg ret nemt få til at glide ned. Så får jeg også lige 2 fiskeolie, multivitamin og en D-vitamin med et glas vand. Og vi har det sandgående. Nej, satan. Morgen. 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 Er jeg med? Ja, vi filmer. Jeg er ikke for sent, du. Jeg Nej, det er fucking hårdt. Det er til hejsblokken. Ja, hej blokken. Ej, for satan da. Der er surt så snart. Stærkerne. Den fortabte sønderven hjem. Hey, Jesus. Aldrig har hans ben været tyndere. Og det har de faktisk ikke. Prøv det. Okay. Ej, nej, det er løgn det der. Det er sindssygt. Det er storken fra Hernes, der er vendt hjem. Shit, hvor sygt. Du skulle have en sort eller brun? Jeg tror, jeg skal have en brun. Du skal have brun. Tror jeg. Ja. Hvad skal du have? Ja, jeg går nok også brun, fordi jeg har så meget sort. Jamen, det er jo det. Hvad siger hunden der? Den går på line. Ja. Jeg ved, hvad Line hun siger til det. Ha. Åh. Så hygger vi sgu. Det gør vi. Jeg kender. Jeg tror, jeg skal Der er have. godt nok forskel på det nu, selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Det ligner sådan Det ligner grød. melorum. Ad. Elsker det. Så kom, vi skal lige vise tuben vores nye Arctic Hoodies. Nyt PS skal merch. stå sådan her. Er den ekstra large for stor til mig, eller hvad? Skal vi bare tage large? Altså, Føler ligesom du, et så er det small er stor, for stor til mig. Jeg ser den selv lidt stor, når jeg står derinde, men den er rar på end en... Ja. Og det er comfort first. Ja. Så der er logo. Halløjse. Nej, kæmpe hat. I går, du har allerede solgt den første jo. Jeg har allerede solgt den først. Ja. Og nummer 2, frisk fra trykken. fordi at Sofie vil også gerne have en. Så langt om tror jeg ikke, vi har. Det ved jeg ikke, så kan det godt være. Og hvad er det, du skal køre i dag? Det er 3 sæt. Ja, 4-2-4. Tror jeg fungerede sidst. 4 reps. Og du rammer 60 i dag. Ej, det tror jeg sgu ikke, jeg gør. Lad os nu se. Jamen, så skal jeg jo ikke køre 4-2-4. Det kan være, man gør alligevel. Ja. Hvad lavede du der? Hvor mange skal du have? Altså, 5 måske. 5? Men du kan jo lige spotte mig, så er jeg sikker på, at den er der. Ja, det kan jeg da. Så er der lige lillefingeren på. Let's go. Ja, stærkt. Ja, tryk. Stærkt. Hold op. den der spytklat, jeg lige lavede. Ja, jeg gjorde sådan her. Jeg ser den bare flyve op, og ser den bare lande igen. Det der. Okay, nu har jeg taget et sæt på 50. Hvis jeg skal prøve 60, hvad vil du så gøre? Men det er ikke nu, du skal lave 2. Hvad? Det er nu, du skal lave 2, ikke? Nej, men så vil jeg hellere prøve at lave en ener, hvis jeg skal prøve 60. Nå. Jamen, føler du dig varm nok? Du har hoodien på. Altså, jeg har det pissevarmt, den her hoodie. Så vil du så ikke bare tage 60 nu, eller hvad? Jo, det prøver vi.
Eller vil du gerne lige have en 55 anden? Ja, det kan godt være, at jeg lige skulle bare tage en enkelt så. Du skal lade som om det her 60 kilo. Men du sætter ikke din hæle i. Nej. Hvorfor gør du ikke det? Det plejer Så jeg føler ikke at jeg- gøre, men så sagde Anders, at jeg skulle gøre det. Når jeg trækker foden tilbage, så mens jeg skubber, så tænker jeg at skubbe hælen i, men den kan ikke nå. Nå, det kan det ikke. Så kan jeg få flitsbue-effekt, føler jeg. Det prøver vi. Men så bare en ren 20'er på, eller hvad? Det ser sejt ud. Men jeg kan godt sidste, at synes jeg, det mindfucker mig, at de så store ud. Nå, men så skal vi lige så godt bare køre... Skal vi gøre det så? Jeg skal ikke mindfuck dig. Nej. Det er det heller ikke. Du skal bare gå ind til zone. Skal vi have en anden sang på, eller hvad? Det kan godt være. Så skal jeg have noget Medina, tror jeg. Så finder vi Medina, på. hun kan altid. Og det. Nu er det bare nu. Så siger bare 1, 2, 3, så bare... Fuld power. Og go! Bliv ved. Kom bagud. Yep! Og der var også en mere da. Den kan du så ikke tage, men det er okay. Ej, jeg gik jo bare efter 60. En gang. Tillykke med. For satan. Hvad er den problematik, er det? Det er det. Det er Kom, tag din tur. Er din tun? Er den nu op i din havregrød? Langsom proteinmål, ikke? Jeg troede, du trackede alt, men du står bare heller. Er det halvanden scoop, det der? Nej. På din helt nye merch. Prøv at vise din helt nye merch. På luft. Og så drikker du vandet derefter. Det er en lugt, du kender, hva'? Ja, det er det. For satan det. Nej, du skal ikke have lyd, mand. Hvorfor? Du skal sgu da drikke det ligesom Iber. Nej, skal jeg kraftigt drikker han der. Jeg ved ikke, man har drikket pølsevand før. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Når jeg drikker pølsevand, så kan man fandme drikke det hele. Og har drikket, hvad det hedder... Hvorfor siger det? Eller drukket. Jo, og har drukket de der, hvad det hedder... Du ved, poser med syltede agurker, så det der, det har været syltet i. Tror man, det er poser? Ja, det er sådan nogle... Jeg kan ikke huske, hvad fuck der de hedder. Det er sådan nogle mærkelige nogle. Nå, de der, hvor man får en stor agurk. Ja. Ja, okay. Man kan ikke vente på det her. Det kan du bare kejse med over. Ja. Ej, det ser da helt forkert ud det her nu. Prøv at se. Ja, tak. Stærkt. Godt, Helle. Ja, tak. Stærkt. Nemlig. Godt, Helle. Jamen, det er faktisk på grænsen til at være det perfekteste, jeg nogensinde har set, Lars. Sæben stærkt nu. Godt for flere kilo på næste gang, da. Men der er også sulten. Så skal vi tage det med noget bulen af. Også de hårdt arbejdende. Ja, det er det. Det er altid os, der Det slutter. er altid også der her, mand. Det er altid også der med først ind. Og altid også. Og tager sidst hjem. Ja, så møder vi helst 6 i morgen. Ja, lige præcis. Hvad skal jeg? Ja, det ved du. Koteletter i fad, jo. Så er det bare om det med pasta eller ris. Det bliver sindssygt spændende. Ja, er det ikke det? Kan du ikke lige hurtigt holde den her, mens jeg bare lige lukker af her? Bare lige. Ja, det er Bare virkelig lige til godt. min YouTube. Vi ses på aften. Ja, det tog lidt længere tid, end jeg havde planer. Ja, Så, det er dem, der er gået. så er det dem, der har skrevet. Hvad svarer det? Nå, men hvornår kommer du ud i morgen? Jamen det kommer